Okay, vi skal indsætte et link. Vi skriver lige et ord, bla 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 bla. Det her ord vil vi gerne have linket, så vi gør lige sådan der. Så går I herop, så finder I den der, trykker på den, og så indtaster I URL'en, hvis det for eksempel er til en anden adresse her på sitet. Så indsætter I simpelthen bare URL herop. Højreklik og indsat. Hernede, hvis det er inde på vores website, så under target not set, der skal den altid stå på open in this window, altså åben i det her vindue. Hvis det er et udgående link, for eksempel til et andet side, så skal det være i open in new window. Godt. Vi kan lige prøve, og hvis vi siger lige, at vi skal indsætte et almindeligt billede. Nu er vi lige inde i Agubas mappe, men vi går bare lige ind i en af mine. Vi siger bare lige LG Optimus. Ja tak, den der tager vi lige. Så kan I se den herovre. Den indsætter vi bare lige hurtigt. Vi skal lige have editoren lidt længere ned. Hov. Hvad sker der lige nu? I må undskyld at det kigger lidt lige nu. Sådan der. Jeg skal både styre kameraet, og så det er lidt svært faktisk. Så trykker I på Insert. Se, så har vi et fint stort billede her. Hvis I vil lave en pop-up, nu er billedet jo normal størrelse, men normalt skal det selvfølgelig ikke være så stort i artiklen. Jeg skal nok give jer størrelserne på billederne. Så trykker I på billedet, så går I op på den der. På den der. Trykker på den. Så kopierer I den der URL. Højreklikker. Kopier. Så går I herop. Og indsæt. Babdi. Så går I sådan set bare herned igen. Og nu er min editor igen ved at forsvinde fra siden. Op. Så går I sådan set bare herned. Og trykker på Insert. Hvis jeg lige kan finde min musemarkør. Der. Insert. Så. Nu er der et pop-up på den her. Når man trykker på den, så bliver den større. Det kan I så ikke gøre herinde i editoren. Men det gør den ude i artiklen. Ja. Det var... Og film. Jeg synes ikke lige, jeg kunne få den til, men det er bare det samme. I åbner bare den her. Og så indtaster I YouTube URL'en her. I den her. Babdi. Og så herned. Det var da irriterende med den der editor der, man. Og så hernede på Insert. Babdi. I kan selv gøre den større, editoren. Her, for eksempel, hvis I synes, den er lidt lille. Se, så kan I hive